Det er fra den gang, der var fyrbøder med videre til. De er uddøde for længe siden. Nu er det Vulkan. Vulkan, undskyld. Og værsgo, ordet er jeres. Ja, tak. Det første nummer, det har I hørt før, men det kan man ikke høre for mange gange. Mandalay. Og så bytter vi, så nummer to sang bliver den sidste. Og det vil sige, efter Mandalay, så kommer fra den fynske landsby, hvad jeg lige vil sige, fra Carl Nielsens fynsk forår, så sætter vi pipen i ovnens krog. Og over på Fyn er man lystige ungersvende, ligegyldige alder, så derfor er tempoet lidt højere hos Vulkan fra Odense. Amen.